Jeg bunder på din mamma. Hun er den største på jorden. Hun giver mig kokain, hun giver mig heroin. Jeg bunder på din mamma. Hun er så fed. Hun ligner den største glæde. Jeg bunder på din mamma. Når hun står på vægten, siger den navn. Hun får med den store stav. Jeg bunder på din mamma. Hun er den største sol. Hun kan spise en hel ko. Jeg bunder på din mamma. Jeg giver hende pølsen og får hende til at lukke bøtten. Jeg bunder på din mamma. Hun er det klammeste dyr. Ja, hun er bollefed. Hun vil bolle en gik. Jeg bunder på din mamma. Jeg bunder på din mamma. Hun er så fed. Hun ligner den største. Jeg bunder på din mamma. Når hun står på vægten, siger den navn. Hun får med den store stav. Hun er den største på jorden. Hun giver mig kokain, hun giver mig heroin. Jeg bunder på din mamma. Hun er så fed. Hun ligner den sted. Hun ligner den største på jorden. Hun giver mig kokain, hun giver mig heroin. Jeg bunder på din mamma. Hun er så fed. Hun ligner den største gad. Jeg bunder på din mamma. Når hun står på vægten, siger den navn. Hun får med den store stav. Jeg bunder på din mamma. Hun er den største so. Hun kan spise en hel ko. Jeg bunder på din mamma. Jeg giver hende pølsen og får hende til at lukke bøtten. Jeg bunder på din mamma. Hun er det klammeste dyr. Ja, hun er bollefed. Hun vil bolle en gik. Jeg bunder på din mamma. Hun er det klammeste dyr. Ja, hun er bollefed. Hun vil bolle en gik. Jeg bunder på din mamma. Jeg bunder på din mamma. Hun er det klammeste dyr. Ja, hun er bollefed. Hun vil bolle en gik. Jeg bunder på din mamma. Jeg bunder på din mamma.